Ja, nu der kommer han skaldeblattende i hovedet. Ved du hvad det er? Kæft, du er rød ud. Ja! Jeg har en kniv med til. Skal jeg have hans ansigtsudtryk med? Det gør du! Nej! Jeg kan ikke få det her af, jo. Hiv nu bare til. Mads, gå nu væk med dig. Gå nu væk med det der. Det gjorde det. Hiv nu til. Du er hvide svin. Ja, så undgør det ned. Det gør det der. Har du prøvet at have det? Nej, men jeg er ikke så dum at se mig. Nej, du er dum nok alligevel. Lort! Jeg kommenterer ikke på det. Nej. Det er ikke sjovt! Nej. Nej! Det er ikke sjovt at være rødhåret, det der. Du er ikke rødhåret. Det er så fast. Det er ikke bare at hive det. Det gør han også. Forestil dig. Shit, det går ondt, mand! Så, hiv til. Ikke for man din boks, det er væk, eller hvad? Kan du hvad? Kan det gå det til rodet? Au. Vi kan jo se det. Ja, det videre inde bagved kan vi se så. Hvordan er det, får jeg nogensinde det her i? Det er jo tæt. Nej, ved du roligt? Den er her. Og roligt, jeg har den her også. Nej, det var Nej, her. den er her. Hvor? Okay. Gå nu væk med den der. Nå, det var det. Den står stadig. Ja, nu kommer teksten frem. Nu er jeg bjørn. Hvor? Hvor? Rolig! Au! Øj, jeg er glad for, at vi det der udtryk med. Du skal jo kigge på kameraet. Ja, det er klart. Klar? 1, 2, 3. Au! Ja! Det er bare at hive til. Ej, panden den kunde mig. Au. Hvad er det så, man skal huske, hva'? Og lad os gøre det i morgen, ikke? Jeg skal aldrig hive det af. Jeg kunne lade være med at lave så. Det gjorde den der. Nu er jeg begyndt at blive rød. Det er sidste runde nu. Jamen, jeg kan ikke få den så fast lige der. Sgu væk. Vi gør den anden først. Det er ikke sjov. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Hiv til. Så er det bare håret hele vejen rundt. Kom nu. Ej, det Det er de der små hår der. De er du. Jeg synes godt så. er jo ikke sjovt, det her. Hiv nedad. Nej, du går væk. Han den anden, han gjorde noget også før. Det er garanteret sjovt. Du skal bare så stille og så hive. Så det hjælper ikke. Du skal ikke dreje hovedet med den her vej, så dreje hovedet den anden vej. Jamen, jeg har også. Det hjælper ikke. Jeg tror, jeg blå det på den ø. Det går så næste her. Jeg skal have den anden, og jeg kommer hen den film der. Jeg er sådan lige. Så tag det sidste nu. Skal vi tage det sidste i et ryg? Nej. Nej. Gå du væk. Jeg kan ikke lide dig. Gå væk med mig. Gå nu med dig, Mads. Var det panden, det der? Har du hår i panden, eller hvad? Nå. 1, 2, 3. Der er mere endnu. 2. Jeg er 5 tilbage. Au. Jo. Galt, det gjorde ondt, mand. Så tag lige alle tapen op. Alle tape. Ja, præcis ikke.